Nogle af mine første minder fra min barndom, det er min far, der lærer mig alle bilnavnene på de andre biler, når vi er ude at køre. Så jeg kunne faktisk sige de fleste navne på biler dengang, selvom jeg var meget lille, og var der mange andre ting, jeg ikke vidste, hvad hed. Så jeg voksede op i et hjem, hvor vi havde ikke råd til at købe fede biler osv., men mig og min far, vi gjorde det, at vi tog vores pæne tøj på om søndagen, og så kørte vi til Silkeborg, som jo er bilernes by. Og så prøvekørte vi alle de dyre og fede biler, vi ikke havde råd til selv, og lod som om, at vi skulle købe dem. I mit arbejde, der bruger jeg sindssygt meget tid på landevejene. Jeg bruger min køretur til at lytte på sange, jeg har indspillet, før de bliver udgivet. Det er faktisk det bedste sted for mig ligesom at komme ind i sådan en zone, hvor jeg virkelig kan høre, hvad jeg synes, der virker og hvad der ikke virker. Mit mindset det ændrer sig i det øjeblik, at jeg bevæger mig mod et sted. Så jeg føler, at mine tanker rent kreativt i mit arbejde, de er der, hvor de skal være, når jeg sidder i en bil og kører mod en eller anden destination. Så får jeg idéer til nye sange, så har jeg min diktafon liggende, så sidder jeg og indsynger melodier eller siger tekster, som jeg får i mit hoved. Jeg har det med biler, som jeg har det med mode og med guitar og med god rødvin, at der er noget substans i det, der er noget stoflighed og der er noget design, som er fascinerende og som jeg synes er spændende at både at kigge tilbage på, men også se, hvad der kommer af nyt. Altså, jeg har det meget sådan med biler, som jeg har det med nye kollektioner fra store designhuse, at når der kommer en ny model fra et eller andet stort bilmærke, så synes jeg, det er spændende at se, hvad for en retning de er gået i. Og så er der også for mig noget gentlemanship i biler. Altså, der er sådan noget klassisk gentleman over at sidde i en gammel, flot bil. Man kan godt føle sig som en, der er med i en James Dean-film, hvis man sidder i en gammel, flot bil og kører derudad.